Så det er simpelthen gang med en fantasi at få ud af, find jeres tegninger frem. Jeg hedder Iben, og jeg går på Gedved Skole i 7. klasse. Så det er bare at slå løs. Jeg tror, min mor har set det på Facebook, og så sagde hun det til mig, og så synes jeg, det lød spændende. Jeg skal finde en sav. Jeg hedder Tommy, og jeg kommer fra Downskolen af. Jamen, det var simpelthen min mor, der kom med et stykke papir, hvor der stod alle detaljerne på, og så læste jeg lidt om det. Og så synes jeg, det lyder rigtig, rigtig spændende. Og så kan vi så samle det. Så samler vi med gaffetæt. Det ser ikke så pænt ud herude, men det er lige meget. Det er det endelige, vi skal. Så vi går lige over og henter nogle rør, fordi det er faktisk det, vi skal starte med, ikke? Jeg tror, det er godt for hjernen også at være kreativ, og så lærer man selvfølgelig også en masse nyt, nye teknikker. Og så kommer man nok også til at lære, hvordan man sådan gør det elektriske ved det. Så har vi vores flaske, og så skal den skæres over her. Og så har jeg sådan forskellige blomster, som jeg så skal lave et mønster med. Og så skal jeg også lave til sådan nogle roller og holdere til ringe. Og der bruger jeg sådan nogle sprøjteposer, hvor vi så bare putter cement ned, og så bliver til sådan nogle, cylinder, spidsede cylinderform. Og så når de så er færdige, så skal man så stille dem op, og så kan man putte ringe på. Når I står sådan her, så kan I lægge dem væk i. Så det er ikke så hårdt. Det er faktisk rigtig, rigtig hyggeligt. Man møder rigtig, rigtig mange nye personer, og jeg kendte en i forvejen, så det var lidt tryggende, men det er rigtig, rigtig sjovt at møde nogle nye personer og snakke med nogle forskellige aldre og sådan noget. Jeg er normalt meget kreativ derhjemme og også sådan i skolen og sådan. Hvordan går det over? Ja, det er faktisk rigtig. Det nemmeste måde, jeg synes, det er at gøre. Det er ved at, sådan, at holde det sådan her, hvor man hænger, og så skriver man bare sådan. Ja. I må godt begynde at sætte jeres former op derovre. Så når vi støber, så er det her på den her. Alle dem her, ikke også? Dem oversejler du bare med olie. Vi skal helt gennem det. Okay. Jeg synes egentlig, det er rigtig, rigtig sjovt, fordi jeg er ikke så meget til det sport der, og jeg kan bedre lige at bruge hænderne og bygge forskellige ting, så det synes jeg er rigtig, rigtig sjovt. Herinde i, der skal vi også olie, og uden på den her, der skal vi også olie. Så over den hele dag. Den her, der skal vi også olie. Altså, jeg har lært at støbe på det meste, og man skal bruge rigtig meget olie. Og det øverste. Wow. Det øverste her, det kan vi jo sagtens tage med en pensel. Det ender om at handle noget med beton, og det havde jeg ikke rigtig lært noget om før. Og jeg kunne virkelig godt tænke mig at lære noget om de forskellige støbemetoder, og bare hvordan man blander beton og sådan. Jamen, jeg har simpelthen tænkt mig at lave en stor potteplante, som skal stå ude i haven. Så laver jeg sådan et lille blyantholder, og så laver jeg en lampe. Jeg synes, det er virkelig, virkelig sjovt at bygge noget med hænderne. Jeg er ikke så meget til de der boglige fag, hvor man skal sidde og læse rigtig meget og alt sådan noget. Det er jeg ikke så meget til. Skal der med vand i, eller? Nej, det er fint. Nej, det er fint. Vi har sådan et værksted derhjemme, og så min far, han er sådan rigtig god til sådan noget. og så tænker jeg, at vi måske kunne lave nogle andre projekter sammen, også med noget beton og sådan. Så det gad jeg godt prøve at lave sammen med ham. Så får vi lige et sæt. I skal altså lige være lidt forsigtige, fordi beton, det kan altså godt... Gå hen og... Jamen,
der det skal forestille dig, hvad en lampe når det er, den bliver skilt ad. Og de her to, de skal være sådan en vag, eller potteplante nok mere, den her i hvert fald. Og så det skal være sådan en blyantholder til skrivebordet. Jamen, jeg har lært at blande beton og støbe i beton. Og de forskellige ting, man skal forberede, når der er masser af støbt beton. Kan du se det her hul her? Ja. Yes. Det er godt. Og det skal vi så have banket lidt løs. Der er kun blevet sådan lidt rundt nede. Altså, jeg ved ikke helt, om den skal køre ud her. Det er måske smart at få, så der er jo sådan en rille ned, og så sætte låg på. Min far ved nok sådan mest om, hvilken værktøj man skal bruge, og hvad der vil være praktisk at bruge som form måske. Og sådan. Det er lidt roligt, små tager. Og så ved jeg jo, hvordan man får ud af formene, og hvordan man støber, og sådan. Det er egentlig godt. Ja. Det skal vi banke ud. Altså indtil videre, så har det været mega fedt. Og jeg har bare haft det vildt godt, eller sådan. Ja. Bare glad for det. Og synes, det er mega fedt, når jeg får lov til at lave nogle ting, som kan være på hans værelse og pynt. Og sådan, så hvis der er nogen, der spørger ind til for eksempel min lampe, som skal op og hænge ind på min værelse, så kan jeg bare sige, at jeg selv har lavet den. Det synes jeg er vildt fedt. Hvad sagde vi? Jeg vil gerne vælge en uddannelse som en håndværkeruddannelse, tænker jeg.